Altså, du taler meget fra sådan et salafi-synspunkt, ikke? Det gør du. Det er der ikke måske du. Og det er fint, men det er på en synspunkt. Altså, hvis jeg ja, så er der også rigtig mange, der mener, at demokrati er obligatorisk, fordi det skal være aktivt samfund. Ja. Der er forskellige argumenter for det. Og det viser meget godt, altså det der er her, altså sådan noget som nu sidste gang kaldte jeg vist nok Islamisk Trossamfund salafi også, fordi det er de på nogle måder. Men de er fortaler for demokrati. Hvad sker der? Det skal du ikke gøre i klasse. Du skal ikke tage gøre på skolen. Du er nødt til at gå. Nej, du må fandme ikke gå i en joint. For det første må du ikke ryge overhovedet. Uanset om det er joint, eller bananskraller, eller tobak. Det er ikke joint. Jeg skal gå ud. Det handler om